Det her, mine damer og herrer, det er den nye Polo. Og når jeg siger ny, så ja, det er den faceliftede Polo. Men der er sket sindssygt meget med den, så det er næsten en ny Polo. Og hos Volkswagen, så har de ingen betænkeligheder med at kalde den en ny Polo. I kan se, grunddimensionerne er det samme. Så på den måde er der ikke sket så voldsomt meget, men der er sket noget på designet. Vi kan starte her foran. Den her del hernede er spredt ny. Her har den fået den her lysstribe, eller det har den fra udstyret Styler op efter, som går på tværs, som er den, man også ser på deres ID-modeller og på Tiguan også har fået den. Så har den fået et nyt lyssystem, fås med IQ Lights. Og her bagved, se lige de lygter. De gamle lygter, de stoppede her. Nu har man lavet sådan, så de ligesom går ind mod midten. Og med den avancerede lyspakke, så har du også det der, når du blinker, så laver den Audi-trækket, ikke? Det er meget fedt. Den er meget inspireret af Tiguan, og derfor så har den også de her, de er ikke så grimme, som de ellers er, men se, det er jo lidt, igen, de falske udstødningsrør. Den sidder inde under et eller andet sted. Jeg gider den næsten ikke mere, og ja, der er piano lagt ind i kabinen, og ja, det skal vi også snakke om lidt. Men hey, sådan er det. Bagagerummet, det er der, hvor Polo er fed, fordi det her, det er et dejligt, stort, regulært bagagerum. Polo er sådan en bil, og det har de her sådan, niveauer, man kan flytte rundt på. Sådan der, så har man sådan mere let at komme ind, og her, hvis man skal have brug for meget plads, så er det dejligt simpelt. Normalt nogle gange, så kan man stå og flagre med de der plader, og man aner ikke, hvem skal gøre af dem, og så ender de i carporten hjemme. Det er noget juks, det her. Det er bare noget, der virker. Og det er sådan noget, som tyskerne kan, ikke? Bagsædeplads, det er jo en af de minibiler, som faktisk har bedst plads, fordi prøv lige at se her. Kein problem at have plads til sine knæ. Kein problem at have plads til sit hoved. Og ved I hvad? Den støtter faktisk rigtig fornuftigt hernede. Pladsen er lidt hård bagi, men okay, det her er en minibil, ikke? Det er jo ikke en Passat eller en luksusbil, så det skal være lidt hårdt. Det er også bare børnene, der sidder heromme, ikke? Og selvfølgelig stik til børnenes elektriske aggregater. Spiller foran. Har sket en del. Herover er det, som det plejer at være, men det er lækre materialer. Poloen er en af de lækreste minibiler på materialefronten. Og ja, det her er en Style, men det skal ikke ændre ikke på, at det også er lækkert i basisudgaverne. Her, nu er det kun digitalt i Polo. That's it. And that's that. Herover er de så blevet lidt irriterende, fordi nu er det så derfor, vi har fulgt tæt med. Alt sammen trykfølsom pianolak. Og det er ikke kun her. Hernede, det gamle varme klimaanlæg, havde trykknapper. Nu igen trykfølsom pianolak. Og jeg er ikke til det. Men altså, det er måske en smagssag. Jeg synes bare ikke, at det er en forbedring. Og nej, hvad ligger der der? Skulle vi lige lave et hurtigt lille plug igen? Automobilbogen. Til jer, der endnu ikke har fået købt den, ind på www.kuffertogkørehandsker.dk. Læg en ordre 299, så er den din. Der er så mange absurd fede historier. Her er der er lidt folkevogns nyt, ikke? ID3'erne, den kommer vi jo lige tilbage til i den her test senere, fordi giver det mening med en Polo overhovedet. Ind på www.kuffertogkørehandsker.dk. Køb sådan en bog, 299, og så kan du få en fed arbejdstaske med også. Men kabinen, ja, jeg synes i virkeligheden, det er et trin ned af bakken i forhold til den gamle Polo. Den kan jeg egentlig bedre lide funktionsmæssigt, men igen, det er jo nok en smagsfag, og Volkswagen har for længe siden valgt, at trykfølsom pianolak, det er det, de vil. Det er fremtiden. Så den kommer vi nok ikke til at lave alt for meget om på. Der er jo også kommet bilens sikkerhedssystemer er blevet opdateret, men det kan vi også lige tale om, når vi er ude på landevejen, fordi hey, lad os komme ud på landevejen med den. Men inden vi kommer til køreegenskaberne, kan godt være, at jeg lige skal underbygge, hvorfor det er, jeg hader den der trykfølsomme pianolak. Fordi jeg kommer til at lyde som den sureste gamle mand hver eneste gang, jeg brokker mig over. Men det gør det af to årsager. For det første, så ser det fedtet og støvet ud på ingen tid, og giver også genspind, skin, når solen står ned i kabinen. Det kan jeg ikke særlig godt lide. Og så kan jeg godt lide fornemmelsen af at trykke på en knap, så er jeg sikker på, at den har forstået, hvad jeg mener. Funktionen er noteret. Og ja, Henrik, drømmer du så også med en Nokia-telefon fra 80'erne? Nej, det gør jeg ikke. Men forskellen er, at en Nokia-telefon fra 80'erne, der vil du ikke kunne alle de ting, man kan med en smartphone i forhold til, der er så mange menuer og så mange funktionaliteter. Det her klimaanlæg, det er jo ikke blevet smartere af, at der kommer trykfølsom pianolak på. Det er jo de samme antal knapper, der er ude på klimaanlægget. Det er jo bare gjort så, fordi det er billigere at lave sådan der. De trykknapper, de dyre fysiske knapper, der skal kunne klikke ind og ud, er dyrene bare at lave en plade, der har en følelse bagefter. Så jeg synes ikke, det er en forbedring. Jeg vil godt have, at jeg kan mærke, at jeg trykker. Jeg håber, at I forstår det. Lad os skrive i kommentarsporet, så tager vi diskussionen der. For det vil hverken være første eller sidste gang, at jeg er omkring trykfølsom pianolak i biler. Og i særdeleshed Volkswagen, som klart er det bilmærke, der er allermest begejstret for det. Nå, bilen, den kommer
med flere forskellige motorversioner. Der er ingen diesler, der er ingen plug-in hybrider, der er ikke el. Alt det der pjat, det ruller folkevognen ikke med i Poloen. Den kommer med en 1 liters gammeldags, ikke turbo motor på 80 hestekræfter. Den vil jeg undgå på samme måde, som man forsøger at undgå Delta-varianten af Corona, fordi den er med statsgaranti. En anelse 3 i det. Det kan også være, at du er ligeglad med, om biler er hurtige og friske, og hvis du er det, så kan du selvfølgelig bare være ligeglad, men den vil jeg undgå. Så kommer den i en 1,0 igen, men med turbo, men den 95 heste, eller den jeg sidder i nu, som er 110 eller 115. Som er den, jeg sidder i nu, med 110 hestekræfter. Og der er man sådan lidt, skal jeg vælge den ene, eller skal jeg vælge den anden? Og der vil jeg sige helt basically, den her 110 hestes udgave, den føles ikke voldsomt festlig, eller hurtig, eller sporty. Så spørgsmålet er, om ikke bare du skal spare de relativt mange tusind kroner, det koster ekstra at komme op i en 110 hestes, og bare gå med en 95 hestes. Det er også det, Volkswagen selv tror på. En 95 hestes, og så kan du få 15.000 mere, få DSG-gear. Det er sådan lidt et spørgsmål, har du brug for det, eller har du ikke brug for det? Jeg synes, det er meget rart at køre med DSG-gear. Men den, jeg sidder i nu her, med DSG-gear, den store motor i styleudgaven, den koster 255.000. Det er ret mange penge. Men fra prisen er 180-190.000. Den er lige et overhåndskast under 200.000, og der ligger den sådan set rimelig okay svinget. Og så alligevel ikke, for du kan få en Citroën C3 til 140, og den er altså lige så stor. Og ja, den er ikke så avanceret, men frem og tilbage. Nå, alt det kan man selvfølgelig bare sætte sig ned og diskutere med sig selv, fordi ja, Volkswagen koster mere end en del af konkurrenterne, og ved I hvad, det har de faktisk gjort i årevis. Så, og de har alligevel solgt vanvittigt godt. Den her udgave siden 2017, da den kom, er den solgt i 17.000 eksemplarer i Danmark. Den er konsekvent ligget fremragende til på bilsalgslisterne. Så danskerne skal bede om Polo, selvom det ikke overhovedet er den billigste i segmentet. Og det har nok noget at gøre med høj funktionalitet, lækre materialer, stilrent design, ting som der ikke er ændret voldsomt med i den nye udgave, bortset fra, at jeg synes faktisk, at kabinen er blevet en anelse værre. Det, man til gengæld blev bedre, er, at den har fået flere af de der elektriske assistenssystemer, som vi kender fra Golf, og vi kender fra Passat, aktiv fartpilot, er blevet bedre. Så på den måde er den blevet en mere tidssvarende bil. Ja, kørodynamisk, den er ærligt talt ikke noget festfyrkeri, og fordi den ikke er noget festfyrkeri, som sagt, så gå med den 95 hestes motor. Brændstoføkonomisk er den til gengæld meget anstændig. Det er det, som sagt, den 110 hestes, men brændstoføkonomisk, der har jeg ligget og trillet omkring, lige under 20 km literen. Og det er ganske, ganske fornuftigt i en benzinbil, som samtidig har, hvis man lige skal lave en hurtig overhaling, egentlig okay med pondus. Køreegenskaberne, de er gedigne. Det har jeg altid godt kunne lide ved. Det er altid godt kunne lide ved Polo, det er, at den føles simpelthen som en større bil. Både på motorvej, hvor den føles mere retningsstabil, mere rolig end en del af de der minibiler, men den føles også bedre støjdæmpet. Og så på de små veje her er den også. Altså, gedigen er i virkeligheden essensen, det er kernekompetencen i måden, den kører på. Ikke sjov, ikke underholdende, ikke sådan uhyre skarpt, men altså i sådan en hurtig kurve her, den gør det altså meget godt, og det er også derfor, at den GTI-version, som kommer senere i 2021, eller måske lige starten af 2022, med 207 heste, den har været så populær på global plan. Det har virkelig været en populær udgave af Poloen, fordi det er en platform, som man også godt kan gøre super køredynamisk underholdende. Det er den ikke nødvendigvis den almindelige udgave her, men den føles bare som en større bil, end den reelt er, og det er altså en af Poloens helt store selling points i min optik, det er, at den føles bare gedigen, voksen, solid og velkørende. GTI'en, den lover jeg, den skal vi nok få fingrene i at få anmeldt på et senere tidspunkt. Der er selvfølgelig også trådløs Apple CarPlay, induktiv ladning, hvis man dribler lidt op i udstyrspakkerne. Man kan få den med ret meget, og det er også en af tingene, der ligesom er sket i forbindelse med FaceTime, det er, at der er blevet mulighed for flere af de her elektriske ting. Altså grundlæggende set er den her bil bare blevet mere tidssvarende. Med 18 millioner solgte Poloer siden 1975 er Polo en super vigtig bil for folkevogn.
Og spørgsmålet er, om den kan holde den høje kadence. Og der vil jeg ærligt talt bare sige, at det kommer jeg til at tvivle på. Fordi hvis du skal have den med alt det her lækre udstyr, som den her er, den her den løber op i 255 plus der er en pakke på. Altså 260-70.000 kroner, så har du den sådan rimelig fully loaded. Men der kan du altså få en Volkswagen ID3, og det alternativ var der jo ikke for et par år siden. Og så har du en elbil, som er måske lidt mere fremadskuende. Du har en bil med mere udstyr, markant mere plads. Og så er spørgsmålet, om det bliver lidt svært at få folk til at hoppe på en Polo. Jeg skal ikke kunne sige det. Hvis du stadigvæk tænker, jeg tager lige en runde mere med Nation med en benzinmotoriseret minibil, så er den et af de lækreste alternativer i klassen. Problemet er bare, at resten af verden lige nu løber med 7 mileskridt i retning af elektrificering og elektriske biler. Hvis jeg står nede i en folkevognsforhandler og overvejer en Polo og kigger på en ID3 og ser på, hvor meget mere bil jeg får for pengene ved at vælge elbilen, og jeg i øvrigt har forlidet mig med lige meget hvad jeg vælger, så er det tryk fuld sam, pianolak over det hele, så er jeg ved at tro, at ID3'eren, medmindre man virkelig har et liv, hvor man kører rigtig mange kilometer, og derfor ikke skal bede om en elbil, så vil ID3'eren være attraktiv. Og hvis du har et liv, hvor du kører rigtig mange kilometer, så skal du ikke have en Polo, så skal du have en Golf eller en Passat, så skal du have en bil, der er større, hvor sæderne er lidt bedre, og den ligger lidt bedre på vejen, osv. osv. Så summa summarum. Så er du i markedet for en minibil og insisterer på, at den skal køre med benzinmotor, så er Polo et af de lækreste bud i klassen. Men hvis du er nede hos folkevognsforhandleren og lige kigger på en Polo, så tag lige en tur i det 3, fordi reelt set får du mere bil for pengene. Og hvis du har et kørselsbehov, der dikterer minibil, så kan du godt leve med en elbil, sådan som jeg ser det.